lige været op og tale på scenen til Værk og Vækst. Ja. Og hvad var det, du fortalte om? Jeg fortalte om en masse forskellige ting. Jeg fortalte først om sådan et statistisk overblik over, hvordan det går med iværksætteriet i Danmark i dag, som vi laver en analyse af en gang om året, hvor man, hvis nu vi ikke skal forklare alle 10 slides, man kort kan sige, at det går overhovedet ikke lige så skidt, som der er nogen, der nogle gange går og tror. Det går faktisk rigtig fint. Og efter krisen har tingene stabiliseret sig på et niveau, der er klart højere, end det var før krisen. Der er mange, der sådan, inklusive mig selv, når jeg læser aviser, har tendens til at tro, at det er gået helt ufatteligt dårligt. Det er selvfølgelig gået skidt, men på iværksætterifonden går det faktisk ret fint i Danmark. Også selvom man ikke lige kan gå ud og låne en hel masse penge, så klarer man sig på anden vis. Eller? Det er selvfølgelig svært, men derfor fortalte jeg også lidt om noget, der er rigtig nyt i Danmark, og som er på den her messe i dag, som hedder crowdfunding, hvor man kan lægge sit projekt op på internettet, ligesom man gør med en almindelig profil, og så kan man søge om at få finansiering til sit projekt, typisk inden for 1-2-3 måneder. Der er en dansk hjemmeside, der hedder Boomerang, der er en, der hedder ManyMate, og der kommer snart en, der hedder CrowdInvest, hvor man kan lægge sine projekter op. Der er også en svensk hjemmeside, der hedder Funded by Me, som holder oplæg hernede. Og det kan potentielt revolutionere den måde, man skaffer finansiering på. Det er stadigvæk noget, som folk, der ikke kender det, tænker, der er sådan lidt nyt og måske har berøringsangst med det. Men i USA, der er det gigantisk stort, og der kan man samle millioner på den måde. Så det der er i hvert fald en helt ny, lidt oprørsk måde at se på ny kapital fremskaffelse på. Sådan lige kort, er det let at finde de her steder, hvis man gerne enten vil lægge penge i det, eller... Det er utroligt let. Altså det minder rigtig meget om, at hvis man vil ind og leje sin bolig ud, eller hvis man vil ind og søge en ny kæreste, eller alle de steder, hvor man lægger profiler op af et eller andet, så lægger man en profil op af sin forretningsidé, og argumenterer så godt for, at det her, det kan blive til det ene og det andet. Og så er der forskellige måder, man kan lave den funding på. Man kan for eksempel, der er tre danskere, der gerne vil lave en tegnefilm, og de var helt nyuddannede, så det var svært for dem overhovedet at låne nogen penge. Og så lagde de deres projekt op på en amerikansk hjemmeside til folk i hele verden, og samlede 1 million kroner på en måned, hvor at belønningen for at støtte, det var for eksempel, hvis man gav 100 kroner, så fik man sådan en særudgave af den her DVD, sådan nogle små ting. Hvis man så gav 5-10.000, så fik man lov til at tegne en karakter, der så blev tegnet ind i den her tegnefilm. Du ved, sådan man rigtig kunne gå og have prestige i, at man havde fundet det her projekt, i stedet for bare at have aktier, ligesom man traditionelt. Og så er der meget snart en dansk side, der hedder CrowdInvest, hvor de går skridtet videre til, at det er sådan noget altså equity funding, hvor man kan gå ind og købe aktier i et nyt firma. Så det bliver rigtig spændende at se, hvordan det kommer til at gå i Danmark. Perfekt. Pointerne til en iværksætter, hvis man skal nævne tre ting, så er det at udnytte alle de muligheder, man kan for at få uddannelse i iværksætteri. Nu er det blevet en stor del af det danske uddannelsesvæsen, at man kan få kurser i innovation og iværksætteri, også helt ned til første klasse, hvor man kan leje iværksætteriet ind. På universiteterne, der er det jo kloge mennesker, der læser i 5 år, og der er det synd, at man ikke lige får åbnet muligheden for, eller at man i gamle dage ikke fik åbnet muligheden for, at man også kunne gå iværksættervejen. Og det har der været rigtig meget fokus på de sidste 4 år. Så for eksempel i år er der 125.000 cirka studerende, som gennemgår et forløb om innovation og iværksætteri. Så når de kommer i gang, forhåbentlig, så er vores bedste råd at fokusere rigtig meget på mentoring. Og der er der mange, der sådan har berøringsangst med, jamen skal man ikke være helt vildt cool, før man får en bestyrelse? Det skal man måske, men så kan man lave en rødvins advisory board, hvor man bare en gang imellem inviterer nogen, og der er også mange, der tror, at så skal man betale 50.000 om året for en ekspert i bestyrelsen. Men der er mange meget kompetente folk, der godt vil stille op i en bestyrelse til måske 4 møder på et år, uden at få noget for det. Og hvis så det begynder at gå godt med det her nye firma, jamen så laver
erhverver man en løbende aftale om, at nu skal man til at honoreres for det. Der kommer mange guldkorn fra dig, vil jeg sige. Ja. Og så det allervigtigste råd, synes jeg, uanset hvad man kan sige af forskellige ting, man gerne vil gøre for en iværksætter, det er at have styr på sit likviditetsbudget. Og det ved jeg sådan af erfaring, og jeg lærte det også selv en gang, hvor jeg ikke vidste, hvad det var, at det er der mange, der ikke sådan rigtig ved, hvad det er. Og det er, at man hele tiden holder øje med, hvordan ser det ud med likviditeten et år frem, sådan at man ikke bare regner på, at man har udgifter for 100.000 og indtægter for 200.000, men hvad nu, hvis alle de udgifter, de ligger i juli måned, så er det jo netop, at man ikke bare lige kan bede om at overskride sin kassekredit med 100.000, og der er der rigtig, rigtig mange virksomheder, der lukker bare på grund af det. Og det er helt utroligt let at holde styr på sin likviditet, men der er mange iværksættere, der har sådan lidt af, at nej, det er regnskaber, og det vil jeg hellere have nogle andre til. Det er også en god idé at få andre til at hjælpe sig med det, men man skal altid have styr på sin likviditet, når man har sit eget firma. Og du tænker så også, at hvis nu juni måned ser rigtig vildt ud med mange udgifter, fordi man laver udgivelse af forretningen, så fordeler man så udgifterne til retten. Lige præcis. Og så er det typisk det, der sker, når man er lidt presset. Så havde man lige glemt, at det også var juli måned, man skulle betale moms. Og så kan man næsten allerede være virkelig, virkelig presset bare på grund af det. Ja. Og det oplever vi rigtig tit i et projekt, der hedder Early Warning, hvor vi de sidste 6 år har hjulpet virksomheder, der er meget i krise, hvor der er tilknyttet 125 frivillige rådgivere i hele Danmark. Det kan være en pensioneret revisor eller en advokat, der har trappet lidt ned de sidste 5 år af sit arbejdsliv, og som bare vil hjælpe 1-2 virksomheder om året, hvor han måske tilbyder dem 20-30 timer gratis. Og det er ikke, fordi der ligger penge i det, men der ligger rådgivning i, hvad kan du så gøre nu, lige præcis, i forhold til, hvor du er. Og det er måske også en helt ny måde at se på det her frivillighedsbegreb, som vi altid har haft i Danmark, men hvor man tit hjælper med Roskilde Festival, eller man er i en andelsforening eller sådan noget. Her der er det der på et niveau, hvor det er folk, der har en kæmpe erfaring igennem hele livet, som godt kunne have taget 2.000 kroner i timen, fordi det er de måske vant til, men så vælger de at bare gøre en lille smule tilbage, og de har, hvis de er 50-60 år gamle, så har de helt sikkert selv prøvet at være i krise 1 eller 2 gange i deres liv. Så rent menneskeligt er der også større chance for, at de sådan, altså kan forstå dem, der nu sidder. Nu laver vi afslutningen på det, så jeg vil næsten lave det åbne spørgsmål. Hvad er det vigtigste, du vil sige lige nu til iværksætter og selvstændige? Det vigtigste til iværksætter og selvstændige? Ja. Det er min personlige holdning, når du spørger mig så åbent, og det er, at man aldrig nogensinde skal acceptere, lige meget om man er iværksætter eller hvad man arbejder med, når folk fortæller en, at noget ikke kan lade sig gøre. Det skal man aldrig acceptere, fordi det kan altid lade sig gøre. Det tager bare tid. Tid 3-4-5 år. Det der med, man skal ikke lytte efter, hvad alle de andre siger, men man skal lytte efter sig selv. Er det det, du... Hvis man selv tror på det, altså selvfølgelig skal man lytte til, hvad andre siger. Det kan godt være, at det er helt håbløst, det man har gang i, og så kan man lytte. Men typisk, hvis man gerne vil noget, der er lidt vildt, eller lidt visionært, eller lidt satset, så bliver man rådet til at lade være, både af ens forældre, og ens kolleger, og ens venner. Fordi at folk vil passe på en, eller sådan noget. Og der er mit bedste råd bare, at det skal man ikke lytte til. Så synes jeg hellere bare, at man skal lære det på den hårde måde, hvis de havde ret. Så nu skal vi lige have en pep-up-bemærkning her til sidst. Ja. Hvad kan det være? At i hvert fald tænker jeg, at hvis man vil, så lykkes det med ihærdighed. Ja. Selvfølgelig kan der være nogle forhindringer på vejen, men det siger min erfaring har været. Altså, jeg synes, en pep-up-bemærkning, det er, at arbejde med iværksætteri eller selv være iværksætter, det er hårdt, og det tager lang tid, men det er en fantastisk måde at leve sit liv på, fordi at man oprigtigt hele tiden føler, at man er med til at ændre på noget, og man bliver opslugt af sit arbejde. Så hvis man arbejder 50-60 timer om ugen som iværksætter, så føles det ikke på samme måde som at arbejde 40 timer i et job, hvor man skal komme, fordi man elsker det, og man møder nye mennesker hele tiden. Så det vil altid være fantastisk. Og man skal i hvert fald prøve det, hvis man nogensinde har tænkt over det. Det der med at vente til det rigtige tidspunkt, det kommer aldrig. Der er utrolig meget timing i, hvornår man starter sit firma, og hvis man føler, at man er klar til det, så skal man bare komme afsted. Ja. Skal du selv være selvstændig på et tidspunkt?
Måske, så længe jeg får lov til at være lidt selvstændig i det job, jeg har nu, så elsker jeg mit job. Hvis jeg endda ikke får lov til det, så kan det være, at man er nødt til at bryde ud. Okay, godt. Mange tak for det. Ja. Tak.